Det hårdeste, synes jeg, er de lange perioder, hvor du render rundt, og man skal sådan genopfinde sig selv. Man skal sådan bevæge sig fra et stadie i sit liv ind i noget andet. Ikke? Mit livs udfordring, det er at kunne udtrykke mig så præcist som muligt på et trommesæt. Og så kan man lave alle mulige skovture for at komme til at forstå lidt mere. Men helt at opgive, det vil jeg aldrig kunne gøre. Man kan også stagnere i den tilstand. Evig restløs, evig. Det er jo måske virkelig en stagnation i sig selv. Men jeg har bare en drøm om det fantastiske, og det tror jeg kan være ekstremt belastende. Og selvfølgelig er det meget motiverende, og man kan, du lærer enormt meget, men til gengæld så kan det lige så meget spænde ben på senere tidspunkt. Ja. Ja, rigtig hyggeligt, ja. Kaffe, jeg skal blive her. Ja, rigtig gerne. Rigtig også en lille, er det en mar, det der? Ja, det er det nemlig. Også en lille sådan en, måske? Vil du starte med den, eller hvad? Begge dele. I små glas. Ja, uden is. Uden is. Ja. Det er et fedt slips. Tak. Jeg har vendet mig, du skal tage det. Jeg har vendet mig til slips. Jeg skal gå med slips hver dag. Okay. Hvorfor det? Det ved jeg sgu ikke. Det er bare noget, man vender sig til. Jo. Men det er lige så nemt at tage på som alt muligt andet, og så er det pænt. Ja. Men det er jo selvfølgelig reaktionært af mig. Jeg har set dig en gang før. Jeg har set dig mange gange spille. Har du det? Ja, det har jeg faktisk 2-3 gange, tror jeg. Men så har jeg set det person til det der dansk... Jazz Grammy, var det. Hvor du gav mig en øl. Uaffordret. Ja, fordi jeg brokkede mig over. Jeg mener helt ærligt, hvis man er nomineret til en Grammy, når man møder op, kommer hele vejen fra Amerika for at spille et nummer, ja. Og så er der ikke gratis fadøl. Nej, okay, ja. Og du kom fra USA, simpelthen? Ja. Ja. Jeg var jo derovre at studere. Ja, okay, så. Det synes jeg var lidt underligt. Ja, absolut, ja. Nå, det hørte jeg ikke om. Det er low budget-agtigt. Jeg har set dig spille dengang, den der Keep It Simple video, den kom ud, eller i Transit. Ja, i fjernsynet, eller i byen, okay, ja. Spiller sådan et fiddle. Da. Lille tromme sådan her, ikke? Ja. Okay. Ja. Ja. Det er meget sjov afstand her, vi sidder ret tæt, ikke? Ja. Altså, så godt kender vi hinanden, virkelig ikke hinanden. Men kan du mærke det, eller du tænker ikke over det? Nej, nej. Tænker ikke over det. Det er fordi, jeg er ældre end dig, så. Altså for eksempel i toget sidder man lidt længere imellem. Ja, så er der et bord. Ja. Jeg er 39. Så hvis der skal ske noget med det der jazz der, så skal det være mere end bare hyggeplanet for mig også. Altså, det er enormt hyggeligt at spille. Men at sige, det er det, jeg gør resten af mit liv. Og jeg forsvinder ind i den der, på mange måder, lidt begrænset udtryksform, som jazz kan være. Hvis man kun bliver i elementet akustisk musik, jazz, hvor man går og banker hinanden i hovedet med traditionen, og hele det der miljø fik jeg så meget nedenad. Altså, jeg havde som om, jeg var sgu på vej til at blive ulykkelig, hvis jeg skulle sidde i det der scenarie med alle de gamle røvhuller, der sidder og hører, om jeg holder tempoet. Altså, det instrument er jo ikke et tempoinstrument på. Nej, det er lige så meget klang, det er lige så meget alt muligt andet. Ja. Puls og alt muligt andet. Ikke? Jeg gik altid så meget mok, så man endte altid et andet sted. Ikke? Jeg kunne gå til prøver, og folk blev hissige, fordi alle de ting, man aftalte, de kom aldrig. Fordi der var jeg bare på vej videre og sådan noget. Ikke? Ellers, altså... Jeg synes ikke, det er nogen begrænsning overhovedet at spille akustisk på trommer. Altså, jeg ser det faktisk lidt som en mission eller en overskrift, at hellere smadre det hele, hvis det er det. Men det er jo også lidt det, du var ude i så til sidst, kan jeg forstå. Eller sådan, du hele tiden var nødt til at
viske tavlen ren i dit spil, simpelthen bare for at gøre, ligesom gøre oprør mod fascismen. Ser jeg mig selv udefra, som en, der skifter 45 bækner ud på en aften, altså, og dermed får, bekender mig til en stil inden for trommespillet, som er nysgerrigt og bare gang i den, og derude er så på med den, og sjovt også at lige knald på ting, og det hele er fedt nok. Eller er vi for meget i en genre igen? Jeg var for meget i en genre med at spille trommer, til at jeg kunne være det bekendt over for mig selv, synes jeg. Det blev for let definerbart. Mm. Mystikken forsvandt. Ja. Jeg måtte gøre noget andet, ligesom for at sige, altså, ellers skal man bare sige, nå, men det er ham, der gør det. Men der ser jeg sådan, jeg stiller det krav til mig selv, at jeg skal være i stand til at gøre et eller andet, som jeg ikke har gjort før, som kan tage musikken et sted hen, hvor den lyder anderledes. Mm. Er det ikke det, du siger, at du lidt gik sur i? Jeg kan godt se, at man kan gøre ting som, altså, i et sammenhæng jazz, og det kan jeg endnu bedre se, efter jeg har haft en lang pause. Men jeg var kommet til et punkt, hvor jeg tænkte, jeg finder ikke min egen stil nu på det her trommesæt. Det er ikke her, jeg skal være. Det har ikke den rummelighed for mig til at høre mig selv 100%. Jeg gider ikke sidde og tænke på, om det gjorde Tony i 1968. Jeg har hørt nogen sige, at du engang har sagt, at uanset hvor fed du bliver, så vil du aldrig blive andet end en bleg kopi af Tony Williams. Jeg ved ikke, om du har sagt det, men jeg synes i hvert fald, det er totalt mærkeligt citat. Det har været en fortolkningsting af hans ting. Mm. Og det var ikke nok? Nej, selvfølgelig er det ikke nok til et forfængeligt menneske, der kræver sig selv. Mm. Selvfølgelig er det ikke nok. Du er meget sådan, den ting, du spiller, den har spillet Tony i 68, den her kombination af slag på de her trommer. Men jeg mener, jeg opfatter det mere som om, at dig og mig ville kunne spille det samme lille trumstykke, og så ville vi være to fuldstændig forskellige essenser, der kom ud af det, når vi spillede dem. Mm. Det tænker jeg i hvert fald tit på, når hvis jeg føler for eksempel, at nu spiller jeg et fill, som obviously er et Blackwell fill. Men der, hvor jeg vælger at lave det, og med den entusiasme, jeg laver det med, hænger sammen med det, som den person gør. Og derfor så bliver det Kresten Osgood fill. Mm. Selvom Ed Blackwell, han også valgte at spille på guldtommen og spille 16-dele lige der. Men jeg bruger den på en anden måde, så jeg føler ikke, at jeg gør noget, som han har gjort. Det er bare en lyd, jeg kan tage. Jeg er da et originalt menneske, og det er du da også. Altså, det må da bare være at lytte nok til, hvad der foregår. Vi er totalt forskellige. Vi kan jo se, at vi reagerer forskelligt i verden, vi opfører os forskelligt, vi har forskellige tanker. Det må da også være sådan med musik, altså. Altså, jeg opfatter mig selv bare som en, der spiller et medie for at udtrykke min version af verden på trommesæt. Ja. Altså, jeg stiller slet ikke spørgsmålstegn ved, om jeg burde udtrykke mig andre steder. Det er mit udgangspunkt. Det er højst sandsynligt også derfor. Jeg elsker at se dig spille, fordi man kan se, at du er der, og du er en fantastisk entertainer, og du begynder at synge lige pludselig. Og du, jeg gør fuldstændig, hvad jeg har lyst til. Altså, fordi jeg prøver på at nedbryde enhver form for blokader, både med menneskeligt og musikalt. Det er simpelthen, det bliver jeg bare nødt til. Det må være starten, ligesom. Overhovedet ikke at fravælge noget, altså. Ja. Jamen, alt respekt, det er altså, du, perfekt, altså, og jeg tror lige så, nu sidder jeg her midt og så videre, jeg mener, sådan spiller vi også meget, tror jeg, altså, jeg har altid været for strømlignet i min, hvad jeg synes. Men du vil også gerne tegne tiden, er det ikke noget med det, eller det, du vil gerne være, nej, det ved jeg ikke du føler dig meget, at din musik er et udtryk for den tid, hvor du er i. Det hensyn har jeg heller ikke, eller jeg synes, det er fuldstændig lige meget, om det hører i nogen steder hjemme, det som jeg siger. Fordi jeg tror ikke, at jeg, at når det kommer et stykke, så bør jeg ikke kunne forstå det, der kommer ud, når jeg spiller. Ja, men det er jo det er den ønske, det er jo ønsketingene, det er det bedste. Det er jo, altså, der er det jo friskt, at man får noget i hovedet, man siger, gud, hvor fanden kom det fra? Ja. Og den fornemmelse har du sikkert også, når du komponerer, men det tager 2 timer, man er væk i hovedet. Altså, lige pludselig tænker man, hvor fanden kom det fra? Ja. Lige det der med at komponere, jeg tror, at du er meget længere, end jeg er med at komponere, faktisk. Okay, men komposition er jo også lige delt improvisation og komposition, og det er jo også komposition på trommer, altså, men det er jo også at komponere. Det er jo det der med at skabe noget ud af det der kaos og rydde op i et eller andet. For mig skal det bare være intuitivt, fuldstændig intuitivt. Ja, ja. Men det er det måske også, når du kombinerer i virkeligheden. Nej, jo, indtil, det er også spændende det her, fordi
indtil man finder ud af, at det er det samme, der sker mere eller mindre hver gang. Om ikke andet, så kan du kategorisere det som en form for idealisering af, hvordan Kresten Osgood improviserer. Ja, nu forstår jeg ikke længere. Jo, men alting må ikke tage mere, hvis du, altså, alting må, hvis du prikker dig selv i fingeren og drypper en dråbe blod hernede i, så vil vi kunne se den her dråbe blod, ikke? Den vil henvise til et menneske, den vil henvise til en hel menneskehed. Du behøver ikke fylde op med blod. Og det er den form for forståelse, at din kærlighed til trommerne, fedt nok, men der er så mange andre ting også. Så hvis du siger, fedt nok, det, jeg vil gerne inkorporere min henvisning til erfaringer på trommerne, jeg vil gerne kombinere med alt muligt andet for at finde mit eget udtryk. Fordi at gøre det på det der sæt, det havde jeg svært ved som 17, 18, 19, 20 år. Du havde en satans temperament og energi, men den energi og temperament har også fået mig til i dag at indse, at henvisningen dertil plus nysgerrigheden for at finde mig selv i et større, mere komplekst rum, hvor jeg kan blande det med komposition i større grad, alting, ja. Ikke? Der vil jeg kunne finde mig selv. Der vil jeg kunne stå i Guds lys og sige, hold da kæft, nu sker der noget. Ikke? Her er jeg den, jeg gerne vil være. Det var den her ting, som der... som vi lige skulle prøve. Det her, det er bare en helt løs måde, og du skal ikke lade dig skræmme noget. Det er en meget fri rolle. Specielt til dig. Og jeg har meget med det der med følelsen, når man giver sig hen. Det er fedt nok alt sammen. Men det er enormt let at kategorisere som et poetisk, menneskeligt udtryk. Et ud af tusindvis. Så som et digt kan være kedeligt for den ene, men ham, der skrev det, betyder enormt meget, fordi... Men han udtrykker sig i klichéer, og hvis vi udtrykker os i klichéer, så har vi et problem på det formelle plan, på det stilistiske plan. For der bliver man nødt til at opfinde helt vildt mange nye detaljer konstant. Hvis jeg tror over for min tankeproces, og den tager mig derhen, selvom det var kikset, så er det bare sådan, so be it. Mm. So be it, Jedi. Ved. Mm. Og der stiller du anderledes krav til, at det skal være... kompetent, eller... Men du fylder glaset op med blod, og jeg tager en dråbe der. Det er nok forskellen. Altså, jeg er bange for at følelsesmæssigt... Jeg er nok måske svær ved at give mig hen følelsesmæssigt på den måde. Mm. Altså, jeg føler altid, at jeg har haft evnen til at personificere et rum med mig selv i på den måde forstået, at jeg tager det for en selvfølgelig, at jeg er derinde som et individ, og man kan kunne mærke min smag af de der data, hvad der fandt, der kommer ud. Jeg er der. Så jeg har altid tænkt enormt meget i, hvordan fanden, i hvilken iklædning er der så? Og så perfektionere det. Så siger du mærke min smag. Det er bare, jeg tænker bare, du ved, her er mit hjerte. Ja, det er også meget godt, ja. Men det er alle de her fyrord, det kan godt være. Det er meget godt. Ja, jamen, det er sgu meget godt, ja. Altså, på hjertet, det er jo så et kunstnerisk fyrord, kan man sige. Men det er det måske ikke så meget i din generation. Altså, det er måske også det. Men jeg tager hjertet som en selvfølge. Det er jo en selvfølge. Altså, så vi lever, mand. Vi er jo så skrøbelige, og så... Altså, det er virkelig som om det sidste gang, lige meget hvad vi gør. Men, derfor skal vi også bruge tiden til noget. Virkelig bruge tiden til noget. Og ikke bare gentage kærligheden i sin oprindelige form, med at bare give os hen i den. Vi bliver også nødt til at være cool med alt det andet. Ja, jeg håber i morgen, eller hvornår vi nu, at vi kan komme til at spille på de trommer, der er. Men du skal bare spille, hvis du har lyst til at sidde og drikke lidt kaffe. Du må meget gerne. Jeg er fandme gerne lige.
Jamen, det er simpelthen så, det er så nøgent, ikke også der, men til sidst, hvor du trækker vejret og helt rystet, som var sådan helt orgasmisk forvirret der. Jamen, det er fantastisk. Jamen, det er skønt, jeg kan forstå, at du er pragtfuld. Det er meget, det er meget sårbart, det er bare fuldt, ligesom. Jamen, det er meget udleverende, det er skønt. Prøv på slet ikke at spille for, hverken for dig eller for dem, men bare prøv på at lade mig inspirere, hvordan dine trommer lød. Ligesom. Wow. Du spiller bare, som du spiller. Kom. Jeg kommer lige i tanke om en ting, jeg har gået igennem på det sidste, for eksempel. Ja. Når jeg spiller, der begynder at dukke sådan nogle virkelig usmagelige ting op i mit spil. Pas på med det. Har du også prøvet det? Nej. Men altså sådan, jeg begynder at tage mig selv i, for eksempel, sidde og spille, og så går der sådan show-off-mode i den, for eksempel. Nå, okay, så har jeg været... Jeg er fuldstændig klar over, at det er det, der sker. Ja. Men jeg følger det. Ja. Fordi det er det, der kommer op i mig automatisk. Hvis jeg bare er det sted, hvor jeg gerne vil være, når jeg spiller musik, så kommer der de her ting op. Og måske kommer de op, fordi at jeg ikke skal bremse min energi der, men først længere hen. Så hvis jeg tillader at sige, okay, helt klart, let's go with the flow, så går jeg videre, så kommer jeg lidt længere hen, og så kommer jeg et sted hen, hvor jeg ikke har været før, fordi jeg ikke stoppede det første gang. Forstår du, hvad jeg mener? Godt høre, det er så usmageligt at gøre det her, eller gå over det bossa nova beat der. Jesus Christ, man, det var da forfærdeligt. Eller vil du gøre det? Ja, selvfølgelig. Altså, det er jo, jeg skifter også ekstremt meget, når jeg spiller. Så ryger jeg også ned en bossa nova og alt muligt andet, men jeg gør det på en toplækker måde. Ikke? Altså, men lækker. Jeg synes faktisk ikke, du er lækker. Jeg synes, du er farlig mere end okay. Du er lækker. Nå, fedt nok. Altså, du spiller trommer. Helt klart. Men nu siger jeg bare, hvad jeg selv synes. Okay, okay. men det bliver der hen i følelsen, og det er også... Ja. Men du skal vide, der er også noget, der er følelsesporno, og der er noget, der ligesom bliver for meget. Altså, nu må du fandme slappe af derovre, fordi har du aldrig hørt Miles Davis? Har du ikke set, hvor cool han er? Han spørger ikke, hvordan han spiller. Han spørger, hvordan han så ud. Jeg mener, der er ting, som er vigtigere, end hvordan... Men nu hvis du så bare skruer op for følelsesporno, du skruer den bare op på maksniveau. Hvis du kommer til noget, du tænker, det her det er følelsesporno, så det bremser jeg, eller der går du for vidt. Hvis du nu går skridtet videre end det, så det bliver modbydeligt, så kommer du om på den anden side af det, så dukker der et eller andet op. Så har du den brune punktum kørende, eller shubidua, eller et eller andet. Altså... Nej, for der er en ironi i det. Der er ingen ironi okay. I mit spil. Okay. Jeg hader ironi. Du skal drikke, husk det. Ja, jeg har her. Jamen, du går da bare op til kanten. Du. Det er klart. Det er dårligt smag. Og så skal vi smide glassene bagover, når vi er bundet. Det irriterer mig faktisk lidt, at nogen har fået det indtryk. Har du ikke også om, at vi sidder for langt fra hinanden på den måde? Ja, det generer mig, at folk tror, at jeg ligesom er sådan en... det er ham der vildbassen der, altså mega bange for at gøre dit og datten og fyre dem af. Sådan. Fordi for mig, jeg prøver virkelig på at være så ærlig som muligt, og virkelig udstråle, at det er følelserne, det drejer sig om, og I skal kraftedeme med, at der er ingenting, der skal komme og begrænse, at jeg udlader mine følelser her. Ja. Jeg prøver virkelig på at være så tro over for mig selv som overhovedet muligt, og mediet for det er på trommesættet. Ligesom. Det er bare det er den ballgame, jeg har valgt. Ligesom. Og jeg håber, at jeg en dag er så grounded, at jeg kan lave en solo dance performance. Fuldstændig nøgen, for eksempel. Mm. Og vise præcis, hvad jeg mener. Eller gøre indtryk på folk, uden overhovedet at føle nogen steder, at ej, det kan man ikke, eller... Der trak du den lidt ud for længe, eller alle de der overvejelser, de skal bare helt væk. For jeg tror, det er det, der kommer til at gøre, at jeg kommer op med noget originalt. Hvis alle de filtre, de kommer væk. Hvordan vil du udtrykke længsel på trommer? Altså, hvis jeg føler længsel, og jeg så vil jeg sætte mig op til trommesættet og gå i gang med at spille. Og bare prøve på overhovedet ikke at frasortere noget som helst. Men så hvis der er noget, der lige pludselig tager fat i den der del af længslen, der hedder sentimentalitet, og du lige pludselig begynder at gøre sådan på bækkenet, og begynder at tude, og gøre endnu mere, og det hele det bruges op, altså,
så er der nogle mennesker, der ikke ville kunne bære det. Jeg vil skride, ja, for eksempel. Det vil, så vil nogen skride. Musikudviklingen vil gå i stå. Hvorfor tror du det? Det er da ikke sikkert. Det vil gå i stå, fordi at det kan ikke bare være følelse det hele. Der bliver også været noget, der hedder selvkontrol. Der bliver også været noget, der hedder historisk bevidsthed. Altså, sådan gør man bare ikke, når man vasker sit tøj. Sådan gør man ikke, når man vasker sit tøj. Man står ikke og tuder der. Altså, det gør man bare ikke. Der udtrykker man det på en mere raffineret måde. Jeg prøver bare at finde tilbage til det, at du siger, at du gør ting lige pludselig, som måske er dybt usmagelige, men det fører til noget godt bagefter. For mig handler det virkelig om at ture, fordi jeg er overbevist om, at jeg har alle mulige grænsebom inde i mig selv. Kommer en strøm af et eller andet, så er der noget, der siger, bum, det kan du ikke. Måske fordi det ikke ser godt ud, hvis du gør det. Eller alle i rummet ville synes, det var kikset, hvis du gjorde det. Ja, ja. Du overdøver de andre musikere. Ja, ja. Musikudviklingen går i stå. Det er bare ene ting, der prøver på at forhindre dig i at gøre det, du skal gøre, som bare er... Jeg har ligesom om, jeg er psykolog, men du har... Nej, men jeg prøver ikke at lave psykologer, jeg prøver at forklare, hvordan jeg selv har det. Jeg elsker din generation, jeg er helt vild med jeres energi, og I skider på nogle konventioner, som jeg måske har på en eller anden mærkelig måde været mere belastet af. Men der er meget rigtigt i det der, den der selvfrigørelse, det der troen på, at det er banalt, at det stadig er viden. Bare troen på, at vi ikke styrer det selv. Det er jeg fuldstændig enig i. Vi kan ikke skide, vi kan overhovedet ikke styre selv, hvilke idéer, der kommer herind. Nej. Perfekt, simpelthen. Det er, du har en dejlig intensitet. Det er godt, det der. Åh, det er godt, det der. Åh, så praktisk. Ja, det er rigtig godt. Så, det er super fedt, men det er... Jeg er lidt bange for på et eller andet tidspunkt at løbe panden mod muren med den her indstilling. Altså jeg kan godt høre, når jeg sidder og fortæller dig, hvordan jeg opfatter mig selv og den måde, jeg spiller musik på, så jeg kan godt høre, at det lyder meget naivt. Ikke? Det lyder ligesom en i 69, der sidder og siger, at vi kan godt få fred i verden, hvis vi bare alle sammen står sammen. Eller det er lidt sådan rosenrødt eller idealistisk, og det måske holder det ikke. Jeg går sådan lidt og frygter, at på et eller andet tidspunkt, så vil der ske et eller andet, der modbeviser det. Står du hvad ved? Og det er lidt det, der sker for dig. Eller hvad? Jeg er nok, kan man sige, på mange måder, der har været sådan noget, en drivkraft hele tiden, som videre genre, og hvordan fører jazz. Jeg synes, der er en rød tråd gennem alt, hvad jeg har lavet. Bare lige, det er en, til dels et modsætningsforhold, men jeg er i gang med nogle erkendelser, som har lidt med det at gøre, netop med det der med, at, altså hvor den lille dreng, Thomas, som skal, hvem er han, og give sig selv hen, og få lov til at stå op i bussen, bare glo ud på juleudstillingerne og sådan noget, og bare være helt i et med omgivelserne, uden at skulle finde på noget hele tiden på den måde der. Det kan være en længsel, som jeg kan få, helt klart. Ja. Altså, og jeg synes, jeg har på nogle områder vist nogle veje, man også kunne gøre, hvor det ikke mistede sin integritet på den måde. Jeg synes, at jeg på alle mulige måder stadigvæk er jazzmusiker. Mm. Altså, det synes jeg, fordi at Der er en eller anden form for blanding af form og indhold i det, jeg laver. Og indhold, hvis du siger, det er hjertet, så er der altså også en bevidsthed omkring formen, som kommer ud af jazzen, som kommer ud af den historik, der er omkring alle de fantastiske ikoner, der er. Ikke? Mm. Hver mand sin stil, hver mand sin tone, ikke? Hver mand sin sjæl og sit udtryk. Og... Altså, hvis jeg skulle gå og spille nu, så ville det blive sådan en helt anden... For eksempel sker der et eller andet, som gør, at jeg kommer ud af den, så vil jeg være så meget opmærksom på det, så jeg måske vil overveje at stoppe. Nej, det ved jeg ikke. Vi kan lige sige. Skal jeg spille? Ja, spil. Jamen, det kunne du meget svært. Jeg behøver ikke sidde helt herovre, vel? Må ikke godt være over, hvor jeg kan se... We'll be right back.
Hvordan nu tog lyder? Helt klart. Thomas, mand. Det er som, du kan også mærke min reaktion. Ja, ja, jo, jo, jo. Du følte, at jeg hele tiden brød det op, ikke? At jeg hele tiden stoppede. Nej, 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 nej. Ja, jamen, det er bare de steder, hvor jeg ligesom synes, at der var noget formindhold der. Ja. Og så er der naturligt stop, og så fortsætter du. Altså på den måde forstået, at du vil videre ud, ikke? Mm. Ja. Men jeg lader mærke til. Jeg elsker det. Altså det er skønt. Men det er lidt fjernt fra måske, hvor jeg kommer fra. Men jeg kan jo godt adaptere i en eller anden form, ikke? Altså, jeg kan jo godt forstå, hvad det er for en energi. Mm. Det er jo det handler om. Det er jo, altså, det familie og venner. Familie så, og venner? Og så går jeg mok på sit instrument. Altså, i nærhed, ikke? Mm. Ja. Og ikke at have det der kæmpe uhyre hængende, der hele tiden siger, du skal videre, ellers bliver du ikke elsket. Du skal videre, Thomas, ellers bliver du ikke elsket. Mm. Du skal finde på noget nyt, du skal op, og du skal fandme sig sammen. Og, altså, det er jo sådan nogle ting, man kan slå sig selv i nakken over hovedet. Man. Du har en skøn energi, man bliver jo... Eller også er det konjakken, det er... Klart. Men det lyder godt, mand. Ja, men... Lad os lave band, ja, simpelthen. Vi kan jo også spille på strøget her. Det er meget hyggeligt, ja, det er faktisk. Ja. Spotty girls and some of these toys, that's my life. Is it okay with you? Is this okay with me? Spotty girls and some of these toys, that's my life. Is it okay with you? Is this okay with me? 70s toys and sporty girls. Sit up.
Dear real child, dear real child.